Goddag og velkommen til anmeldelsen af Ballet Bingo. I den her video så vil vi forsøge at give dig svar på alle de spørgsmål, som du måtte have, hvis du er interesseret i at spille Ballet Bingo. Først så viser vi dig, hvordan du opretter en konto, og dernæst så fortæller vi dig om Ballet Bingos kampagner og de bonusser, som du kan modtage. Vi viser selvfølgelig også spiludvalget frem og forklarer, hvordan du kan spille fra din mobil eller tablet. Vi runder også Ballet Bingos kundeservice, og til sidst så giver vi dig vores samlede vurdering, så du er bedst muligt klædt på, når du skal i gang med at spille. For at spille hos Ballet Bingo, så skal du selvfølgelig oprette en konto først. Det gør du ved at klikke på det, der hedder Åbn konto. Her skal du igennem tre trin, hvor du først skal udfylde dine personlige oplysninger, dernæst skal du oplyse dine kontaktinformationer, og til sidst så skal du logge ind med NemID. Og nu er du faktisk klar til at spille, men inden du går i gang, så skal vi kigge lidt nærmere på Ballet Bingos bonusser. I toppen af skærmen så kan du klikke på det, der hedder Kampagner med mere. Her så kan du se en lang række forskellige bonusser og tilbud, men ikke nogen velkomstbonus. Det er nemlig lidt specielt for Ballet Bingo, at de ikke byder nye spillere velkommen med en bonus. Men dog så er der masservis af andre tilbud at gå på opdagelse i, som både nye og eksisterende spillere kan modtage. Som du kan se, så kan du fx spille Hong Kong Tower og vinde kontant i præmier for 37.200 kroner. Og det gælder mellem den 8. og den 11. juni. Du kan også vinde lækre oplevelser til din sommerferie, og så vinde præmier for over 12.000 kroner. Derudover så er der selvfølgelig mandags lodtrækningen, der er tirsdags free spins, onsdags lodtrækning og torsdags free spins. Du skal bare klikke på ikonerne, og så kan du læse mere om, hvordan du deltager i kampagnerne. Lad ikke navnet Ballet Bingo snyde dig, fordi hos Ballet Bingo så er du ikke begrænset udelukkende til bingospil. Nej, du kan selvfølgelig også spille casino. Hvis vi klikker på det, der hedder alle spil, så kan du vælge mellem et hav af forskellige spilkategorier og temaer. Og det gør det selvfølgelig nemmere for dig at danne et overblik over de mere end 100 forskellige spil, som du kan vælge mellem. Som du kan se, så er der en kategori, der hedder jackpot-spil. Her kan du spille på 8 forskellige progressive jackpot-automater, som kan give gevinster på op til 1 million kroner. Under alle spilfanen, så finder du også det, der hedder Live Casino. Og her tilbyder Ballet Bingo altså 47 forskellige spil, hvor du får lov til at spille mod en live dealer, som sidder på den anden side af skærmen. Fordelen ved den her form for casino, det er, at du nærmest føler, at du er til stede på det rigtige casino. Og det er selvfølgelig med til at give en autentisk oplevelse. Som du kan se, så kan du både spille baccarat, blackjack, hold'em, poker og roulette. Men har du måske bemærket bingo-quizzen heroppe i topmenuen? Det er lige præcis her, hvor Ballet Bingo virkelig adskiller sig fra de andre casinoer, da du lige præcis skal spille bingo. Så selv beskriver Ballet Bingo deres bingo-quiz som en gættekonkurrence. Det går ud på, at du får en symbolsk bingo-plade tildelt, som kommer med et spørgsmål, som du skal svare rigtigt på. Du betaler først, når du har svaret. Et rigtigt svar giver en chance for at vinde, og det fungerer sådan, at du vælger den quiz, som er åben på det tidspunkt, du gerne vil spille. Og her skal du også bemærke, at priserne de varierer fra spil til spil. Du får så et spørgsmål fra en af de forskellige spørgsmålskategorier, hvilket udvælges tilfældigt. Svarer du rigtigt, så får du lov at beholde din bingoplade, altså din chance. Du kan også vælge at tage imod endnu et spørgsmål mod betaling. Og hvis du så svarer rigtigt på det også, så får du endnu en plade og dermed endnu en chance for at vinde. Måden vinderen af quizzen afgøres på, det er når tidsfristen for at svare den er udløbet, og så trækkes der tilfældigt lod mellem alle de spillere, som har svaret rigtigt. Bingo-quizzen den har en tilbagebetalingsprocent på 55, og det er altså væsentligt mindre end langt de fleste casinospil, og det skal man lige være opmærksom på, inden man går i gang med at spille. Ballet Bingo de har desværre ikke en app til download, men det behøver ikke at betyde, at du ikke kan spille på farten. Ballet Bingos hjemmeside den er nemlig mobilvenlig, og det betyder, at du kan spille lige som du plejer. Du opretter nemt en konto, og du kan spille de samme spil og deltage i de samme kampagner, som du kan fra din computer. Den eneste ulempe ved at spille fra browseren fra din mobile enhed, det er, at casinoet er lidt langsommere, end hvis du spillede fra en app. Men det er nu ikke noget, der trækker voldsomhed i vores samlede vurdering. Ude til højre af skærmen, så kan du finde en lille hjælp-knap. Og klikker du her, så kan du se, at du kan både chatte, ringe og skrive. De svarer på deres e-mails inden for 24 timer og har telefontid fra 10 til 17 og igen fra 20 til 21 i hverdagene, samt fra 13 til 15 i weekender og helligdage. Vi håber, at du nu har en god fornemmelse af, hvad Ballet Bingo er for et casino. Her afslutningsvis så får du vores uforbeholdende og subjektive mening. Først og fremmest så er vi lidt skuffet over, at der ikke er en velkomstbonus til nye spillere. Og det er til trods for, at der er masservis af andre kampagner at give sig i kast med. Det tæller dog op i vores vurdering, at spillene er så nøje udvalgt, og udvalget er så stort.
og selvfølgelig at der både tilbudes casino og bingo. Ballet Bingo de har også et relativt stort udvalg af progressive jackpots, hvilket de også ser som en stor fordel. Hvis du vil spille hos Ballet Bingo på farten, så skal du spille fra internetbrowseren på din mobil eller tablet. Og det fungerer egentlig ganske fint, men vi havde gerne set en app at spille fra, da det øger hastigheden og dermed forbedrer spiloplevelsen. Men vi er dog positive over casinos support, som både tilbyder hjælp på e-mail, chat og telefon. Derfor giver vi alt 6 ud af 10 stjerner til Ballet Bingo. Det er ikke overvældende, for der er bestemt forbedringspotentiale hos casinoet, men alligevel så vil vi gerne komme igen for at spille nogle af de forskellige og helt unikke spil, som de har tilbudt. Rigtig god fornøjelse.